Parallelaksemetoden. Det der er vigtigt for den, det er at vi kender vores afstand ind til solen, og den er her. Og at vi kender det her koncept med, at når man sætter sine fingre for øjet, man laver sådan en rødforskydning, så man ser noget, og så flytter du over og kigger på den anden side, og så ser det anderledes ud. Og på den måde, der kan man så finde ud af, hvordan via noget trigonometri, en retvinklet trekant, vi vil altid en retvinklet her, og vi kan finde vinklen herinde via vores teleskop, når man kører rundt, så kan man se her, at vores planet flytter sig her i forhold til, og det er så det vi ser herovre. Når man så har kørt hele vejen rundt, så kan man justere teleskopet, og så kan man så se den her vinkel og en retvinklet trekant, og så kan man via de to ting gå ind og regne ud på vores enten en vinkel eller sinus til vinklen, og den har vi her. Og når man har dem, så så hvis man kender sinus til vinklen, så ved vi jo så hvor langt der er ind til vores sol, og det er jo så vores det man kalder en astronomisk enhed, eller AU, fordi det er amerikansk eller engelsk, astronomical unit. Og så kan man så regne det ud, og så kan man så regne ud hvor langt det er, eller hvis man allerede ved hvor langt det er, så kan man jo så finde vores vinkel hernede, og så der bagefter kan man så finde vores ligelinje fra solen til stjernen, eller fra planeten. Ja. På grund af at det er nogle meget små vinkler, så har man lavet noget der hedder parsec, PC, MPC, og alt efter hvilken størrelsesorden det er, og en vinkelgrad er lige med 1 divideret med 3600, og så kan man så en PC er lige med, det er nemmere at lige vise den, tror jeg, det skulle lige 2 sekunder, den er der, sådan der. Så kan man så se, at en parsec er lige med 3,26 lysår, og man kan så skære alt det her helt ned, sådan at det er meget nemmere at regne med, i stedet for at sige 5 grader, 10 grader eller et eller andet, eftersom det er sådan nogle halvstore distancer, man arbejder med. Det kan man gøre rimelig præcist, og det der nok er, vi kan også, når man har, når du måler nu, og så herover til, det er et halvt år, men det er jo så det man kalder den årlige parallelakse, og det er så den største parallelakse vi kan måle for en given stjerne. Ja. Og det kan man så måle rimelig præcis. Det er vigtigst lige man husker at få de der vinkler med det. Ja. Så alt det her det er så opscalet, så man rent faktisk også kan se det. Og vi kan se her, når man jo større astronomisk afstand vi kommer ud i, så svinger den også. Og man kan så se de her, hvordan de forskellige teleskoper de fungerer. Men det er vist ikke vigtigt. Ikke for vores vedkommende i hvert fald. Ja. Det var min information om parallelakse metoden. Jeg vil lige få sådan et billede herind, så man kan se det på skrift i stedet for, eller ensrettet med de enkelte, hvordan den retvinklede trekant ser ud i forhold til stjernen, jorden og solen og de fjerne stjerner. Ja, det var det.